Ja. Gammel. Jeg er ham, de har brug for. Nej. Ja, nu er sorte Ingrid jo så gået solo. Det er jo fordi, at Dr. Power er simpelthen lagt superheltekarrieren bag sig. Og det har han blandt andet gjort ligesom ved at altså, få arbejde nede i superhelten. Hvilket også er lidt uheldigt, fordi at nu kan jeg ikke komme der længere. Jeg er simpelthen blevet bandlyst. Det er jo lidt ærgerligt. Men altså, alting er jo også lidt bedre, når man er solo, kan man sige. Ja, eller... Eller det er jo lidt langt, faktisk. Det er ret fedt at være en duo. Som ligesom kan støtte sig op af en anden. Ja, det er jo bare en masse uheldige situationer, der er hamlet oven i hinanden. Ej. Jeg bliver jo nødt til at tage ned til superhelten for at aflevere Dr. Powers kniv. Altså... Hej, det er så Dr. Power. Hej. Hey. Hvordan går det? Det går godt. Ah, okay. Det er Ant-Man. Ja, det er Ant-Man. Det var den gang. Jeg vil gerne lige snakke med dig om noget. Kan du ikke lige komme ned fra skamlen der? Jo, det er fordi, at jeg kommer til at tænke på noget. Først og fremmest, jeg har noget at give dig, Dr. Power. Det er den her. Det er sgu da min kniv, mand! Det er din kniv. Det er sgu da min! Ja. Den tror jeg sgu er solgt. Den synes jeg, du skulle have igen. Mm. Jo, det er fordi, jeg tænkte på noget andet også. Da du stjal det kokain fra narkohandleren der. Var der så noget ID på ham? Tog du noget? Jeg tog sgu da hele hans pung. Tog du hele hans pung? Den gang jeg tog. Ved du hvad jeg også tog? Nej, hvad? Det ved jeg ikke, men jeg fortalte dig, at jeg tog sgu også alle pengene. Tog du hans penge også? Ja, ja. Hele lortet her. Der er mange til. Ja, hold da. Der er ikke så mange, som har været. Okay. Jeg må nok hellere tage pungen, Dr. Power, så. Altså, du bruger dem alle sammen jo. Giver det nu. Altså. Jeg tænkte på, Dr. Power, om du ikke havde lyst til at tage med mig ud og bekæmpe noget rigtig kriminalitet. Altså, så kunne vi være rigtig superhelte. Gør nogle rigtig superheltegerninger. Mener du det? Ja. Du snyder mig bare. Nej. Prøv at se her. En adresse. Det er ikke, der står. Nej. Ja. Det er genialt, Ingrid. Ja, vi tager derud, synes jeg. Det er genialt, det er jo fra hans... Ja, det er fra hans punkt jo. Jeg synes, vi tager derud og så tjekker lidt, om der er nogle beviser, vi kan bruge til at knalde ham. Og ikke knalde på den seksuelle måde, selvfølgelig, men... Hvad så med, med Dark Fantasy? Hvad med ham? Ham befrier vi. Så melder du dig? Ja, nej, jeg melder mig ikke. Ja, jeg synes ikke, jeg har gjort noget galt, men vi befrier ham. Vi befrier ham? Og så, det lover du? Ja, og så får vi fanget de rigtige kriminelle, og på den måde... Det er en rigtig mission, alle. Jo. Det er en rigtig mission. Dr. Power og Sorte Ingrid er tilbage. Ja, lige præcis. Yes, jamen, fedt, mand! Altså,
Yes! Skal vi ikke bare smutte? Lad os gøre det. Ved du hvad, jeg siger op. Siger du op? Ja, tak. Men du har aldrig arbejdet her. Ikke mere i hvert fald. Yes, Ingrid! Okay. Hvad var jeg nu? Til venstre. Åh oh, ja. Ja. Dr. Power, det er højre. Åh oh, ja. Ja. Jeg skal også have den kniv igen, Dr. Power. Ja. Ej, jeg skulle lige fået den. Kom. Vi er antivold. Vi skal ikke gå rundt med sådan nogle symboler. Pis. På åben gade. Vel? Men jeg får den igen, ikke? Ja, det er min kniv, hvad? Ikke? Hvad? Ja. Smut. Nå, ja. Har du husket at tjekke ud? Nej, jeg tjekker aldrig ud. Du skal lige tjekke ud. Nej, jeg tjekker ikke ud. Nå. Det er meget billigere ude. Ah, okay. Vi skal bare den her vej, tror jeg. Okay. Mest af alt så har de sex med dyr, Dr. Pau. Og det er helt forfærdelige ting. Det skal straffes. Har de sex med deres dyr? Ja. Fordi fuck, hvor er det klamt, mand! Hvor skal de møde piger? Fuck, hvor er det klamt! Ingrid? Ingrid? Det er kraftedme her, det her. Var det ikke det, der stod på det der sædel der? Jo, det... Så er du sgu også her, mand! Ja. Okay. Så har vi fundet det, Dr. Pau, så... jeg husker på, at det er her, og så tager vi hjem. Nu gør vi det bare, vi gør. Nej. Jo, vi gør. Det er blevet sent, og vi skal også være friske. Jeg vil fange nogle rigtig kriminelle, mand. Nu gør vi det, kom så. Vi gemmer os bare i træet. Skal vi gemme os? Altså. Kom nu, nu gør vi det sgu, mand. Nu gør vi endelig det rigtigt. Det er en rigtig dårlig idé, Dr. Bauer. Altså, det er simpelthen så dumt. Kom nu. Nej, Dr. Paus, fald nu ned. Tror det herover? Ja, jeg gider ikke. Jeg gider ikke. Nej. Kom nu, kom nu. Nej, det er simpelthen... Det er, hør den musik der. Hvad fanden er det for noget musik? Det er ond musik, Dr. Det kommer derindfra. Ja, nej, kom nu. Vi skal ikke herind. Vi skal ikke herind, Dr. Paus. Vi ringer efter nogen. Hold nu kæft. Giv mig din telefon. Et eller andet lys. Kom nu. Nu ringer jeg efter nogen. Okay. Nu ringer du efter nogen. Nu giver du den der. Nu giver du mig en lommelygte på den der. Og så går vi derind, og så stopper vi nogle rigtige kriminelle for første gang i vores liv. Kom nu, hvad er det, som du har så drengt? Okay, der er noget lys der, og så tager vi hjem nu. Ja, så tager vi hjem bagefter, ikke? Kom nu. Ej, Dr. Bauer, det er en rigtig dår. Hvor er det her? Jamen, det ved jeg ikke. Ej, det er noget mærkelig musik. Ej, fuck, det er syret, mand. Det er i hvert fald ikke Aquas. Der er der ude, man mærker, ikke? Det er nøjeren. Ej, den. Det er der, kommer fra. Ej. Nu, kom. Det er kraftedme her, mand. Vi har fundet det. Ja, ja. Hvad? Hvad? Ni hao. Hey, Adam. Hey. Nej, vi skal ikke have nogen lykker. Doktor, hvor er det rigtigt? Hvem er det så? Hvad? Er det her? Hvad? Ja, hvad? Jeg ved, hvad er det her? Hvad nu kæft, Adam? Hvad er det her? Kom, kæft, væk, du! Hey, du lægger det kamera der. Ja. Du lægger det kamera der. Ja. Pas på min kamera! Sæt dig ned! Okay, det gik jo helt af helvede til. Okay. De finder ud af det. Det er ude med os, tror du ikke? Kan du stoppe med musik, din gulespørg? Så kom nu! Ja. Hvad fanden er det? Lad stå på, mand! Kom over med muren, mand! Kom nu, kom igen, ikke? Ja, det var også Dr. Powers idé, jo. Jeg sagde, at vi ikke skulle herud. Det er ham, som... Ej, okay. Jeg ringer efter politiet. Det var ham, der sparkede mig ned. Det var ham, der tog vores stræs. Det var ham, der tog det hele. Nej, der er der taget vores stræs! Sparker vi ikke i hænderne. Nej! Nej!
Okay, han har min mobil. Han tog den. Fuck! Okay, så er det ikke noget. Kom så. Stop! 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 Okay, kom så, sort Ingrid. Du kan godt. Okay. Hvem er sorte Ingrid? Hva? Ej, må jeg ikke godt få noget coke? Hva? Jo. Skal jeg ikke stå og spise det hele andet? Ja, det er fedt! Ja, det er. Nej! Slip aldrig godt fra. Jannik, er det dig? Det var sorte Ingrid. Sorte Ingrid kunne finde ud af at gøre. Du ved ikke, hvad han er i stand til. Hvor er det dumt! Ingrid! Er det dig, Ingrid? Jeg vidste, jeg kunne regne med dig, mand. Så er du tilbage! Jeg kan bare se dig. Hvad... Nej, Dr. Power. Hvad er planen nu? Hvad gør vi? Hvad har du til mig, hva'? Hvordan kommer vi ud af det her? Hvad? Jo, først så tænker jeg, at jeg vil putte noget gaffetape på mine hænder, sådan så det vil blive ekstra svært at komme fri. Det var bare en tanke, der strøg mig, og nu er jeg her. Ej, det er fandme dumt, Ingrid. Det kan du godt se, ikke? Prøv, det er også alt sammen lige meget, Dr. Power. Det er ude med os. Ja, farvel. Ej. Jeg er ked af at have trukket dig ind i alt det her. Ej, Ingrid. Banke, banke på.